Nu tager jeg lidt mere fokus på lokalområdet, og det, den her præsentation dækker jo egentlig 3 borgermøder i Kolding, Vejen og Haderslev Kommune, så det er et ret stort lokalområde, vi dækker. Vi kommer ikke i alle detaljerne, men som sagt, alt materiale findes jo på projektets hjemmeside, og der kan man så dybt se det. Men lidt mere fokus på, hvad det er specielt interessant i den sydlige del af projektet. Det her er sådan en skitsemæssig oversigt over de 3 forskellige løsninger, der er i spil i en sydlig del af projektet. Og det, man kan se her, der er forskellige signaturer. De store her, det er motorvejskryds. Det vil sige, det er der, hvor man kan komme fra den ene motorvej til den anden herfra. En mulig midtjysk motorvej til Esbjerg Motorvejen og tilsvarende hernede til E45. De firkantede kasser, det er der, hvor vi har tænkt, der skal være restanlæg, og det kan være altså, måske bare restanlæg, men formentlig også være nogen med tankstationer på der og der. Og så endelig de mindre, det er tilslutningsanlæg, hvor man kan komme til og fra motorvejen. Og der er en særlig krølle, at nogle af dem er kun halve, og det betyder, at man kun kan komme den ene vej. Ja, vi går lidt dybere ind i detaljerne. Når man starter i nord og kommer ind i området her, så har vi de vestlige løsninger, dem vi kalder Vest 1 og Vest 2, altså helt til her, så de går vest om byen Verst, mens de øvrige løsninger, dem der hedder 2 og 3, de går øst om byen Verst. Og det vil sige, at Verst under alle omstændigheder vil komme til at ligge tæt på motorvejen, hvis den bliver gennemført, men dog ikke tættere end at afstanden til byen er mellem 600 og 1500 meter, og afstanden til kirken vil være mellem 400 og 600 meter. Så løber vi igennem de vestlige løsninger og længere sydpå. Det er her, hvor vi krydser Esbjerg Motorvejen, og det vil så være i sådan et stort kløverbladsanlæg. Der er blevet arbejdet meget med at få vejen placeret her, fordi vi har forskellige andre infrastrukturer. Der er jernbane, og der er gasledninger, og der er el-transmission, og der er også el til jernbanesystemet. Så der er blevet arbejdet meget med at få den placeret, og det er nok det, man kan opnå bedst muligt. Længere mod syd, nede i på kanten mellem vejen og Kolding Kommune, der har vi arbejdet en del med at placere vejen for at undgå dels et skovområde her, og dels at komme for tæt på de her bysamfund, der er på østsiden af vejen. Og det er der blevet flyttet lidt rundt på den i flere omgange, men vi mener, at vi har fået en fornuftig afvejning af, hvordan vejen kan hvordan vi bedst muligt kan varetage alle de interesser, der skal varetages i det her område. Og allerlængst mod syd er vi nede, hvor en midtjysk motorvej vil blive koblet på E45 ved Haderslev. Og der kan man se det halve tilslutningsanlæg heroppe. Og endelig så er det en sammenflætning med den eksisterende motorvej længs mod syd. Og Simmersted Vej vil blive bevaret og ført under motorvejene. Og den her løsning har givet mulighed for at bevare det erhvervsområde, hvor bestseller i dag holder til. Og her er en af visualiseringerne, som jeg nævnte tidligere, som viser til venstre, hvordan det ser ud, fotograferet fra en drone i dag, hvor man kigger mod nord. Og det højre billede er så et billede, der viser, hvor en midtjysk motorvej afgrener fra E45, som fortsætter videre op her. Og man kan se bestsellers bygning heroppe i horisonten. Så springer vi til de løsninger, vi kalder 2 løsninger, Vest 2 og Øst 2, altså dem, der bliver koblet på E45 ved Christiansfeldt. Og her er igen krydsningen ved Esbjerg Motorvejen. Og der har været flere forskellige løsninger i spil i forhold til placering, i forhold til Lejerskov. Og vi er endt med en løsning, hvor motorvejen ligger øst for Lejerskov. Og det gør den af flere årsager.
dels for at få en god krydsning med den eksisterende motorvej, og en god krydsning med Kolding Ådal, som ligger her i den sydlige del af billedet. Hvis man kommer længere mod vest, så er det flere ådale, man skal krydse. Og så er det også et ønske om at beskytte nogle af de fortidsminder, som ligger her lidt længere mod vest. Der ligger et helt mylder af fortidsminder der. Så det er placeringen der. Og så er det særligt, at den nuværende Koldingvej, den bliver bevaret og bliver så ført i en bue over motorvejen og fortsætter videre her. Så der er stadigvæk vejforbindelse igennem her. Er en visualisering fra Kolding Ådal, hvor man kigger mod nordøst. Og det venstre billede viser så, hvordan dagens situation er, og det højre billede er så med en markant dalbro over Kolding Ådal. Og det er en bro, som faktisk vil være 32 meter over bunden af ådalen, så det er et stort, markant bygværk. Til gengæld ikke så langt. Længere mod syd, der forløber de løsninger, der vest-tog og øst-tog, de forløber vest om statsskoven i Svanemosen, som jo nu er et natur- og 2000-område, og så videre ned og forbindes med E45 syd for Christiansfeld i tilslutningsanlæg hernede. Og så er tanken jo så, at den strækning videre ned til tilslutningsanlægget her i Sønderborg skal udbygges til en tresporet vej for at skabe bedre kapacitet på strækningen. Og så endelig på tre løsninger, altså de løsninger, som kobles på E45 ved Taps syd for Kolding. Og der vil motorvejen så skulle føres øst om Svanemosen, den skov her. Og så vil den blive koblet på E45 i sådan et tilsvarende anlæg. Som i de andre løsninger. Og så igen kombineret med en udbygning af hele strækningen ned til Herresø Nord til en tresporet motorvej. Og den sidste slide, jeg har fra lokalområdet, det er en, som har fokus på naturforhold. Og det er det særlige i det her område, der er rigtig gode levevilkår for en række padder, løvfrø og løgfrø specielt. Og på det højre billede kan I se, hvor man har fundet store vandsalamander. Så det er noget, som er særligt for det her område, og noget, som man skal håndtere, hvis man vælger at gå videre med projektet.